Jeg hedder Dennis Jalen, er 23 år og er professionel bokser. Kan man sige det på den måde, at boksning har reddet dit liv? Det har det 100%. Okay. I gang. Ja. Ingen pauser. Den aarhusianske bokser Dennis Jalan har i sin opvækst haft svære odds. Fra han var 8 til han var 16 år, var han anbragt på institutioner. Men trods svære betingelser lykkedes det ham at kvalificere sig til de olympiske lege i London. Og efterfølgende har han fået en professionel kontrakt hos Team Sauerland. Min historie er jo, at jeg kommer fra et hjem, hvor der har været kriminalitet og stofmisbrug i hjemmet. Det er egentlig en kort version af det. Dennis er en ung far, kæresten Sabina er en ung mor. Han er 23 år, Sabina 24. Sammen har de børnene Melika på 4 og Milo på snart 3. Dennis vil for alt i verden kæmpe for, at hans børn får en bedre opvækst, end han selv fik. De skal aldrig nogensinde opleve det halve, det jeg har oplevet. Og det prøver vi så på at få fuldført. Frank Holm hedder hans træner. Han har været med til at føre Dennis frem til det, han er i dag. Samtidig har træneren igen mange år fungeret som en slags reservefar. Dennis har i perioder boet og bor stadig hjemme hos Frank, når livet er vanskeligt. Det er egentlig bare det der med, at han ser, hvordan en familie kan fungere. At sådan kan det også lade sig gøre. Det har han aldrig set. Det har han aldrig rigtig set på den måde, jo, med mor og far og børn, jo, ikke, som egentlig sidder stille og roligt og spiser aftensmad. Og Dennis boede på mini-institutionen Toften i Vejlby fra han var 10 til han var 16 år. Det var her, han mødte boksesporten for første gang. Pædagogerne var så venlige at sætte en boksebold op, så lille Dennis kunne bruge nogle af sine kræfter og samtidig få afreageret. Vi har da så tit snakket om, at vi er glade for, at vi kunne have muligheden for at støtte op om, at han kom til boksen. Fordi det tror vi da har været godt for ham på mange måder. Dennis tør slet ikke tænke på, hvad der var sket, hvis han ikke var blevet tvangsfjernet allerede som 8-årig. Mit værelse, det var anden eller tredje vindue helt løst. De første 2 år uden for hjemmet var han anbragt på Christian 9. børnehjem i Nordaarhus. Jeg er i hvert fald glad for, at jeg blev taget væk hjemmefra på det tidspunkt, som 8-årig. Ikke? For ja, hvis jeg havde været der, så er jeg endt i kriminalitet og sådan noget, det er 100%. Springe fra de 8 år som institutionsbarn til et liv som professionel bokser i Team Sauerland har været et mega stort spring for Dennis Jalan. The winner by technical knockout, Dennis Jalan! Det er hans livs chance, den her. Og den skal han ikke forspille, fordi han har kontrakt i 3 år, jo ikke? Og de skulle jo gerne ville genforhandle med ham, jo ikke? Så han skal levere varen, og det skal han hver gang. Et liv i elitesport er ikke bare sukkersød orgasme. Det er knaldhårdt arbejde, når Frank presser sin knægt frem i træningslokalet. Jeg har lyst til at give op. Hvorfor? Jamen, for det er så hårdt. Frank han er hård. Og det er bare hårdt, at hele tiden skal blive ved med at udvikle sig og blive bedre. Men det gør mig glad i den sidste ende. Som amatør nåede Dennis 120 kampe og tabte kun 20. Som professionel er det blevet til 3 kampe og 3 sejre. Næste gang han går i ringen i bare overkrop er 9. februar i Esbjerg. Inden jeg mødte Dennis, der interesserede jeg mig slet ikke for boksning. Men det er jeg selvfølgelig begyndt at gøre med tiden. Og du er stolt af ham? Jeg er meget stolt af ham. Jeg synes, det er super flot, det han har opnået. At blive taget væk fra sin familie og placeret på Christian 9.s børnehjem, var en speciel oplevelse for en lille dreng på kun 8 år. Det var her, jeg følte mig allermest svigtet, fra da jeg blev taget væk hjemmefra. Her, man bliver taget væk fra sin familie, bliver anbragt her. Og for det øjeblik er der følt man så bare, du ved, helt alene. Man sidder på sit værelse og græder næsten hver nat og sådan. Man savner selvfølgelig familien. Det var grunden til, at jeg stak af så ofte. Tog min cykel og så cyklede og bare tog jeg hjem til min søster, som boede helt ude i Holme. Dennis følte sig forladt, og når han flygtede fra børnehjem, tog han aldrig hjem til sin stofafhængige mor, der døde for 3 år siden. Altid til min søster, fordi at, jeg havde fået at vide, at jeg måtte ikke tage hjem til min mor. Hvorfor ikke? Det var vel for at skåne mig. Det var min storsøster, der skånede mig for det. Fordi man vidste ikke, hvad man kom til, altså hvad man mødte. At leve et liv som institutionsbarn i 6 år sætter selvfølgelig sit præg på et menneske, også på Dennis. Det mærker kæresten Sabina tydeligt. Dennis er jo lidt mit tredje barn, fordi at han har brug for en til at holde ham i ørene. Med at komme til træning, og han er ikke så god til at lave mad, når han er her. Og Dennis erkender, at han har svært ved at finde sine ben som familiefar, en følge af hans fortid på institutioner. Hvis vi ikke havde fået børn i så ung en alder, så havde vi heller ikke været sammen nu, fordi at vi har haft så mange problemer for hende. Jeg har været åndssvag, og jeg har måske rendt for meget i byen eller et eller andet, du ved.
Vi passer måske ikke så godt sammen, men alligevel har vi fået to fantastiske børn, og vi får det alligevel til at hænge sammen. Så I kæmper med det? Det gør vi, og det skal man jo gøre. Ligesom jeg kæmper med boksning, så kæmper jeg også med familie. Det her det er også historien om en ung mor og en ung far til to små børn. Jamen, det sætter jo kærligheden på prøve. Altså, det er jo tålmodighed, og det er samarbejde, og det er mange ting, der bliver sat på prøve, når man lige pludselig får et barn, som stjæler alt opmærksomhed fra begge forældre af. Og, altså, der er jo mange udfordringer i det. Dennis indrømmer, at han er rodløs. Han bor lidt forskellige steder, så hos sin træner, så hos venner, og så hjemme hos kæresten. Været lidt rundt omkring. Jeg tror, det er måske en dårlig vane, at jeg er sådan lidt overalt. Du har svært ved at finde dine ben, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jeg er bange for at knytte mig til folk, tror jeg. Altså 100%. Man kan godt mærke, at han har boet på børnehjem. Han er ikke vant til at tage tallerkenen ud, når han er færdig med at spise. Og smider han en sok om, så er han vant til, at der er nogen, der kommer og tager dem og smider den i vasketøjskurven for ham og vasker hans tøj. Altså det kunne man godt, mærke, at det har han ikke blevet opdraget til at gøre. Så du er en ny mor for ham? Så jeg er lidt hans mor, ja, det kan man godt sige. Skolen kunne have gået bedre for Dennis. Det blev aldrig det helt store, så i dag fortryder han, at han ikke har fået en uddannelse. Men okay, han er jo i gang med at uddanne sig til verdensmester i fjervægtsboksning. Jeg er professionel bokser, jeg tjener mine penge på det. Jeg behøver ikke at lave andet lige nu end at bokse. Men jeg føler mig stadigvæk som en bum, som en nobody. Ikke? Fordi at jeg ikke har det der uddannelse, og folk de sætter alligevel stor pris på, at folk de har en uddannelse. Skal Dennis Jelland nå lige så meget som Mikkel Kessler, skal han kæmpe kraftigt for det i de kommende år. Det er træneren klar over. Vil han så noget med sin boksen, tror du? Jamen, Team Sauerland jo siger, at de gør ham til verdensmester inden for 3 år. Jo. Og tror du på det? Ja, det gør jeg selvfølgelig. Det skal jeg gøre som træner også. Men jeg vil sige, at han skal virkelig hænge i. For Dennis kan godt være lidt doven, siger træneren. Altså, du må da kunne tage dig sammen, eller hvad? Jamen, det kan jeg også. Nu skal det heller ikke lyde som om, at jeg slet ikke kommer til træningen, og det gør jeg selvfølgelig gør det. Jeg træner knaldhårdt. Men der er indimellem, hvor man lige sådan, i dag der overgør det simpelthen ikke. Min krop, den er helt smadret fra gårdagens træning. Sådan, så. Han forstår ikke alvoren samtidig i det her game, og det er vigtigt, at man gør det. Så, hvad må du så forklare ham? Jamen, så skal vi jo tale lidt alvor og snakke jo, og det hedder jo... Hvad han vil med det her? Dennis, det er spændende at se ind i dit liv. Hvad vil du gerne have det her i slaget blive husket for? Jamen, det skal selvfølgelig huskes for, at man skal aldrig give op, uanset hvad man kommer fra. Det har du vist. Tusind tak for det. Selv tak. Hej. Hej.